Hej så alle sammen, og velkommen til min nye YouTube-kanal, bolcollects.dk. Mit navn er Laurits Bol, og jeg har elsket at samle på forskellige samleobjekter i en største del af mit liv nu. Mest af alt Pokémon-kort, men også alt muligt andet. Og jeg synes nu endelig, at det var blevet tid til, at jeg skulle vise lidt frem af, hvad jeg har. Så jeg håber, I vil nyde at se med. Og jeg har fundet noget lidt sjovt her som min første fremvisning. Vi kan jo bare starte med at tage et kig på kassen. 2017 Pokémon Go Steam Siege. Ja, det er jo rimelig tydeligt, at det her det er en fake-æsk, fordi i 2017 var der ikke noget Pokémon-sæt, der hed Pokémon Go. Det har vi jo nu om dagen, men ikke Steam Siege-æraen. Ja, forresten Steam Siege, det var jo nok det værste sæt nogensinde udgivet. Og inde i den her kasse har jeg en masse kort, jeg vil vise frem. Det er fordi det her, jeg tror det var en samling, jeg fik af en af mine venner, eller sådan et eller andet. Så jeg vil vise nogle af kortene frem. Vi har lidt vintage, men der er også fake kort. Så lad os bare starte med en her. Vi starter med en fed Dark Houndoom fra Rocket Returns fra 2004. Men standen på den er absolut forfærdelig, hvis vi fanger den her i lyset. I kan bare se, der er en, der bare har taget blyant og bare hak. Ja, og farven på bagsiden ser sgu ikke meget bedre ud. Altså jeg var held og lykke i PSA med den her. Næste kort, vi har en Silcoon fra 2005. Også i, skal vi sige, dårlig stand. Vi har, ja, vi kan godt gå lidt igennem det lidt hurtigt. En Sneasel 2007, det var jeg blev født. En Grovyle, som der har fået en stor shitstain, eller kaffe, eller whatever. Bare sådan totalt flækket. En rimelig faded Gastly. Jeg ved ikke, om man kan se det på kameraet, men det er sådan lidt grå. Faktisk et rimelig fedt Charmeleon-kort, det her. Skammen er smadret fra et specialsæt. Nummer 3 ud af 12, 2006. Et par hollows. Vi har en Hooper Unbound fra 2019 og en fanden de hedder Cracked Hollow Ice eller sådan et eller andet Luxury fra 2016. Og så har vi en masse trænere, lidt moderne, en Hop. Den tror jeg det er en jeg har smidt derned. Fordi så vidt jeg husker havde min kammerat ikke nogen af de her. Sådan det sidste spændende, det er nogle af de her 2013 energikort, før vi rammer de fake kort. Nu skal jeg lige se, hvor de egentlig er henne af, fordi det er sådan, de starter bare, ja, her. Allerede på forsiden kan man se total off, men hvis vi vender den rundt, prøv lige at se den farve. Altså, hvis jeg bare lige tager og sammenligner den her med et hop, altså, det er jo helt væk. Altså, det er helt sindssygt. Og den her hollow er bare lige en, der har gået ind i fucking, ja, jeg ved ikke engang om det er Word eller hvad det er, der er blevet brugt på det, hvor de bare har taget fed skrift. Det synes jeg, det er lidt sjovt. Der er bare nogle random kort, der er blevet faked. Jeg ved ikke hvorfor. Ja, her har vi apropos Steam Siege, en Mankey fra Steam Siege. De her fede half-kort, jeg ved ikke engang hvad deres rigtige betegnelse er. Dem synes jeg egentlig er rimelig fede. Hvis nu den bare var ægte, og det man kan se, det er en dual type deroppe. Så ja, nogle lidt sjove, en shiny. Absolut ingen værdi, men jeg synes de var sjove. Og her, det her, det skulle have været en hollow, en reverse hollow, men det er det så ikke. Så ja, det er advarelse til, hvis I, der er nogen af jer, der overvejer at opkøbe samlinger. Tjek lige, om det hele rent faktisk er ægte. Ja, men nu er det jo så bare heldigt, at jeg fik dem
jeg fik dem gratis i den her kasse fra en af mine venner. Ja. Det var min første YouTube-video. Jeg håber, at I kunne lide den, og I vil overveje at smide en subscribe, og eventuelt følge med i nogle af de andre videoer. Jeg vil sige tak for nu, og hej hej.